Jeg får altså sådan trykken for tarmene, hvis ikke jeg får noget sødt. Ja, lillemor holdt også så meget af sødt. Ja, og deres afdøde mand. Ja, Frederik. Jo, og så han. Ja, jeg spiser noget sødt, fordi jeg trænger til det. Nej, virkelig? Ja, det kan Dr. Hansen bevidne. Jeg? Ja, da de rådede mig til, når jeg skulle holde mig fra det søde. Jeg var færdig ved at dø her anden jul der. I forfjor. Ja, men vi beholdt dem der trods alt, fru Jensen. Ja, men det var ikke deres skyld, Dr. Hansen. Min mave var ligesom en sten. Ej, hvor frygteligt. Ja, man ved nu bedst selv. Det er nu ikke altid. Nå, siden da har jeg holdt mig til den kloge mand fra Brydelev. Han går også ind for det søde. Ja, så for strygninger, for ryggen. Det var ham, der også kurerede mors udslæt. Med kernemælk. Jeg er med for lov. Jeg trænger stadig. Det kommer altid over mig efter anden. Borgmesteren